DJ's navn på, fordi han har vundet DM før. Prøv lige at se ham nu. Rasmus DJ er en af de her danskere, der gør sig internationalt i freestyle. Stiller op i masser af World Cup konkurrencer rundt omkring. Men det er altså der, hvor det gælder om at lave helikopter og forlæns og baglæns saltomortaler og den slags. Så tror jeg også, der er noget, der dobbelt og triple cork. Og så har han altså bare vist flere gange, Rasmus Stier. Vanvittigt dygtig også, som freerider. Hvor ganske er stort dernede. Og hvis jeg kender Rasmus rigtigt, så kører han den der med masser af fart, og nok også med et drop indlagt. Specielt hvis han lige hører jer undervejs. Kom nu, giv mig et bifald. Normalt når Rasmus hopper en klippe, som han har tænkt sig lige om lidt, så popper han den!